Velkommen til Effektiv Jul med New Public Management is New Black. Mit navn er Beatrice Sjødal, og jeg er CEO. Og mit navn er Yvonne von Slattenheim, og jeg er co-CEO. Vi snakker meget om effektivisering, ikke sandt, Yvonne? Mm-hmm. Og der må vi ligesom kigge på os selv og sige, hvordan kan vi blive mere effektive? Og det er kun en måde at gøre på. Ja, vi har simpelthen besluttet os for ikke at lave julekalender i dag. Det er afskaffet. Det er meget mere effektivt. Det er det. Tak herfra. Hej.